Nu skal vi lege kommandolejen. Og først så skal der udvælges en, som der er kommandøren. I kan både lege den her leg over skærmen, men I kan også lave den derhjemme. Så kan det fx være jer forældre, som der er kommandør. Hop frem. Hop frem. Hop tilbage. Hop tilbage. Hop til højre. Hop til højre. Hop til venstre. Hop til venstre. Hop frem. Hop frem. Hop tilbage. Hop tilbage. Hop til højre. Hop til højre. Hop til venstre. Hop til venstre. Hop frem. Hop frem. Hop tilbage. Hop tilbage. Hop til højre. Hop til højre. Hop til venstre. Hop til venstre. Hop til venstre. Hop til venstre. Hop frem. Hop frem. Hop tilbage. Hop tilbage. Hop til højre. Hop til højre. Hop frem. Hop tilbage. Hop tilbage. Hop frem. Hop til højre. Hop til venstre. Hop til venstre. Hop til højre. Hop tilbage. Hop frem. Hop frem. Hop tilbage. Hop frem. Hop tilbage. Hop tilbage. Hop frem. Hop tilbage. Hop frem. Hop til højre. Hop til venstre. Hop til venstre. Hop til højre. Sådan.